Det har længe været kendt, at den samlede solindstråling på jorden i løbet af 1 time svarer til hele verdens energiforbrug i et helt år. Hvorfor er der så ikke installeret mere solvarme? Den almindelige opfattelse er, at vi ikke har så mange solskinstimer i de nordiske lande, men faktum er, at et normalt villatag modtager 4 til 5 gange mere solenergi end husstandens energibehov i et helt år. En anden forklaring er, at solvarmesystemerne tidligere har haft fokus på opvarmning af brugsvand om sommeren, foråret, efteråret, og ikke som en helhedsløsning også til opvarmning. Men ved at kombinere solvarme med moderne varmepumpeteknik har Free Energy udviklet en ny løsning, som udnytter solen maksimalt året rundt. Vi har valgt at kalde løsningen for HYS, Hybrid Solar System. HYS består af kendte og afprøvede teknologier, optimeret og integreret til en ny løsning. Det giver dig høj komfort, meget lave energiudgifter og en rimelig investering.